die schießt. Scheiße. Ja. Den er faktisk så skidt. Ja, på grund af, at vi er ved det paketen der. Så. Ja, Michelle, men warum dampft es da hinten die ganze Zeit? Vi har lige en servicemeddelelse, inden alle forlader stedet. Der er mange biler parkeret på kryds og tværs nede på selve vejen dernede. De skal fjernes som det allerførste. Dels fordi det er en redningsvej, og dels fordi vi skal have tunge køretøjer den vej ud, lastbiler. Så de skal fjernes nu. Es gibt einige Fahrzeuge, die auf dem Weg stehen, kreuz und quer. Bitte machen Sie den Weg frei, damit Rettungswagen im Notfalle einsatzbereit wären, aber auch, dass die Fahrzeuge vom Gelände abrücken. Lad os gå og købe her.